Hej Per. Hej. Hvad kommer du til at sige til oplægget senere? Nu kommer jeg til at sige, det går så forholdsvis skidt i Danmark sammen med andre lande, så er det fordi den danske efterspørgsel ligger stort set flad. Det gælder både private investeringer og det gælder det private forbrug. Og derfor er der altså brug for, at vi går i gang med at hive os selv op fra hårene. I den sammenhæng, der er omfattende spareøvelser altså ikke den bedste måde at få gang i humøret, hverken i virksomhederne eller hos folk i almindelighed, hos borgerne, som skal ud og bruge noget af den store opsparing, som de har. Har du nogle forslag til, hvordan vi kan få gang i efterspørgsel? Jamen, der er jo ikke nogen magiske kugler der. Altså, vi kender registret allerede fra første års pensum i økonomi, ikke, som siger, Med sin 2020-plan for et par dage siden. Hvordan peger den? jamen det, der bekymrer med 2020-planen, det er jo så lige præcis at se, hvad der skal i 2020. Altså, der er jo intet magisk i 2020. Jeg ville foretrække, hvis regeringen havde et mere sådan langsigtet perspektiv og sagde, at det er selvfølgelig sådan, at vi kan ikke føre løs under den offentlige sektor fuldstændig ubegrænset. Der skal ikke et fornuftigt vækstspor, men at gøre 2020 til det magiske årstal der, det bekriver jeg simpelthen ikke. Tusind tak. Godt.